Ja, jeg står lige her med borgmester Bull, og vi har lige, skal man sige, ja, vi havde lidt svært ved at få kappen af, kan man sige, på morgen herude i Hennestrand. Hvad er det, vi har været vidne til i dag, Erik? Jamen, det er jo en afsløring af skulptur, som de lokale her med Hans Bæk Thomsen i spidsen, sammen med især København Hansen og Grundejerforeningen, har været ude og skaffe midler til, og kunstneren Erik Heide, som er en erfaren kunstner midt i 80'erne, har præsteret en måge i, ja, jeg tror, den vejer næsten 300 kilo og sidder på en 5 meter høj betonsokkel, og så udsyn ud over Vesterhavet. Og drømmen er jo, at det bliver et nyt vartegn for hende, ligesom med at sige, at vi løfter blikket og kigger ud, vi tør kigge spændende fremtidige møde. Hende Strand er jo kommet på verdenskortet. Ja, og det er jo også en af de ting, vi lige bemærkede her for nogle måneder siden. CNN, de havde den på som et af 17 steder i Europa, man skulle tage ud og se, når man kom forbi. Og netop med den kvalitet, der er i Vesterhavet, i den store, flotte natur, der ligger lige bag klitterne og i klitterne, og så også den der måde, at vi er på i Vestjylland, det var noget, CNN, de anbefalede deres den hele verden at tage ud og kigge på. Jamen, Varde Kommune, er det ved at være en af de store kultur- og kunstkommuner? Jamen, det her er jo endnu et ben i den branding, vi gerne vil med den her, og det er jo både den ene og den anden sted, Varde by har gang i det, og Ølgø har skulpturudstilling, der ved at være afsluttet nu her, og rigtig mange små og mellemstore steder, man gør det. Og nu har man også præsteret det her i hænder og sige, at vi har simpelthen noget, hvor det også er en skulptur, der ligesom rejser sig op over. Så sammen med, at vi er en stor turistkommune, og igen skal vi huske en stor produktionskommune, landbrug og industri osv., så har kunst og kultur med til at også skabe det der, jeg tror det der lille fli af noget, der er spændende ud over det, at man skal passe sit arbejde og have hverdagen til at hænge sammen og have lønkontoen til at gå op med udgifter og indtægter. Det der med, at der er noget, man lige tænker lidt mere over end bare lige det daglige. Der er kunsten og sådan en skulptur her med til også at hæve blikket. Men det er jo også godt at binde sammen med turismen. Ja, i den grad. Og netop også, vi skal sige, at vi har jo så mange forskellige steder hernede i Blåvand, Henne, Nymindegab, som hver vejer, som er forskellige, hvad skal vi sige, aktivitetsniveauer. Og der er det vigtigt, at Henne rammer den der balance i, her er der faktisk rigtig mange butikker åbent året rundt, men samtidig også lidt mere fred og ro, end der er i Blåvand, hvis man kan bruge det udtryk. Og så ligesom få sit eget ståsted, og det er der rigtig mange lokale, der arbejder intens på, og det har jeg stor respekt for. Ja. Så tak til dig. Ja, velbekomme. Noget karakteristisk ved vores by. Dels kunne være et smukt samlingspunkt for strandlivet. Morgen, som den breder vingerne ud, er indbegrebet af Hennestrand med mågeskrig og fugl svævende i blæsten over vores hoveder. Og Vestjylland trives jo bedst i blæst. I lang tid var det en drøm, men nu er drømmen gået i opfyldelse. Det er Heide. Du har opfyldt min drøm, og det skal du have hjertelig tak for. Men hele processen fra drøm til virkelighed har ikke hele tiden været så let. For da vi mødtes for et par år siden og talte sammen, og du kom med en flot skitse og en idé, og til i dag, hvor vi står her godt 2 år efter. Du er kunstner med stort K, det ved jeg. Og jeg er fuldt i kirke i mange år. Du bor på Mors, men hvert år, den 4. juli, kommer du og Bente til Henne for at fejre din fødselsdag, og det har du gjort i over 20 år. Vi har ikke nogen faste aftaler om det, men du kommer, og det ved vi. Du kender vores hegn, og du kender deres liv. Var det måske muligt at få en anerkendt kunstner som dig, at lave min drømmeskulptur. Jeg spurgte, men fik ikke at vide rigtigt, om du var god for at gå i gang med det. Men til sidst så spurgte, om det skulle blive til noget, og det spurgte, og du kom med en model, som jeg kiggede på for et års tid siden. Tiden gik, og jeg gentog mit ønske, men fik ikke rigtig noget svar fra dig. Og en novemberdag ringede du til mig og sagde, at du havde opgivet værket. Der blev jeg rigtig, rigtig ked af det. Da havde jeg præsenteret det for Handelslandsforeningen, og jeg var ikke glad for at skulle gå tilbage og sige, at værket ikke blev til noget. Du var blevet træt, og du orkede ikke mere der ved juletid. Og lige hen jul og nytår ringede jeg til dig og spørger, om du har haft en god jul og ønsker dig et godt nytår. Så fik jeg omvejet at vide, at du faktisk var i gang med at lave en skitse.
i karton. Du var optaget af vingernes anatomi og vores kunstneriske udtryk, og til sidst var du tilfreds. Nej, næsten tilfreds, for jeg tror ikke, at kunstner som dig aldrig nogensinde bliver helt tilfreds. Bortset fra i tirsdags, da vi stod her efter 5 timer, og du trak dig tilbage, og jeg spurgte, om du var tilfreds. Det var du, og det var jeg glad for. Mågen er nu støbt i søstærk aluminium og blevet sandblæst, og det er nok ikke sidste gang, den bliver den. Det var den vigtigste del af opgaven, men kunstværket består jo også af en granitkugle og en granitsøjle med fod. Kuglen havde du i din have, så her er der tale om genbrug. Mindst en 3 meter høj granitsøjle, ligesom foden på 1,5 gange 1,5 meter og 0,5 meter i tykkelse, er hugget ud af fjeldet i Sverige. Den færdige model blev bragt i støben i de næste. Prøv monteringen af mågen og kugle og søjle foregik i Jyderup, hvorefter den blev adskilt og fragtet hertil og opsat sidste uge, først i sidste uge. Så mågen har allerede været lidt omkring. Men hvor skulle den så lande? Erik Heide mente bestemt, at mågen skulle kunne se havet, og dette krav var ikke til diskussion. Så området ved P-pladsen her var oplagt. For at kunne passe sig ind i Valdanias klitprojekt her til venstre, så måtte vi lave en ny lille klit, hvor der blev støbt en betonklods på 10-12 tons, og en skulptur her på 5,5 tons er blevet godt forankret. Det var i korte træk tilblivelsen, men hvad skal så kunstværket udtrykke, og hvad skal mågen hedde? Den er opkaldt efter min mor, Katrine, som har haft en ikke uvæsentlig indflydelse på sommerhusområdet på begge sider af Strandvej. Og hvad er ideen bag skulpturen? Et kunstværk har gerne flere tolkninger, og i dag der får I min tolkning. Søjlen løfter højt til vejrs fuglen, så den bliver synlig, og så tror jeg, at kuglen symboliserer vores jord. Mågen har bredt sine vinger ud og er ved at nette for jorden, for mågens tyngdepunkt er flyttet uden for understøtningsfladen. Mågen er i bevægelse. Den flyver ud og vil fortælle, at henne er et godt sted at slappe af i, og vi skal passe på vores jord. Min generation har ikke været særlig god til at passe på den jord, vi har. Vi må i fremtiden passe bedre på den klode, vi lever på. Vi har ikke den ene. Det her ungdom forstået. De ønsker handling, så klima, jord og vand og vores natur får det bedre. Hvis det er mågens budskab, så har du, Erik Heide, skabt et dagsaktuelt kunstværk. Fra det globale til det lokale, så er bæredygtighed og gode livsbetingelser også i centrum, når hendes strand skal udvikles. Jeg kunne forestille mig, at mågen kunne blive vores allesammens måge og være et logo, et brand for hendes strand. Det er en idé, vi har arbejdet rigtig meget med, og som vi er godt på vej til at udvikle. I fremhæver gang på gang, at udviklingen i hendes strand skal bygge på kvalitet. Med Erik Heides kultur har hendes strand fået en gave, der netop er skabt med kvalitet for øje. Det er jeg glad for, og mega stolt over. For sådan en dag er der mange, der skal takkes. Jeg vil lige bruge lejligheden til at takke Rasmus, der er Erik Heides søn, som har været med hele vejen fra støbningen og til opsætningen her. Uden ham, så var der ikke kommet nogen gode opstående. Og så må vi ikke glemme økonomien. Uden stor og generøs økonomisk støtte fra mange sider, var projektet aldrig blevet til noget. Jeg vil gerne takke Jens Christian Hansen, købmand Hansen, som har slået sine folder her ved Hennes Strand i mere end 50 år. Grundejerforeningen, Hennes Strand Handelsstandsforening, Varde Kommune og alle jer, som har støbet op om projektet, så det kunne realiseres. Jeg synes, vi skal råbe et trefoldigt hurra for mågen og Hennes Strand. Hennes Strand og mågen Katrine længe leve. Hurra! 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 Og suset fra Vesterhavet. Men inden jeg giver ordet til borgmester Erik Bult Nielsen, så har jeg lige en invitation til jer. Når Erik har afsløret kunstværket, så er I meget velkommen til et traktement hernede i teltet bag jer. Et traktement, som Købmand Hansen og caféen er de glade giver af.
Samtidig så vil Tinus kapellet underholde med nye og gamle toner. Der er lige en praktisk bemærkning, det er, at teltet dernede er lavet med rigtig meget her til en dejlig eftermiddag ved Henne Strand. Det her det er en rigtig god dag igen i Henne. Vi har sådan en tradition for at mødes en gang om året, og egentlig noget spændende her. Sidste år var det alt det, vi har her fra stedet tæller. Jeg vil starte med at sige tak til Jens-Bæk Thomsen, der stadigvæk er aktiv på arbejdsmarkedet. Han er også et godt eksempel på at se tilbagetrækning, han har været med i mange, mange år. Du har haft dine råd herfra, og da vi første gang hørte om det her projekt, så er vi ikke i tvivl om, at det var noget, som vi som kommune skulle bakke op omkring. Det, der tæller her, det er, at det samarbejde mellem dig, mellem Henne Strand, Hans Dansforening, Underøjeforening, Edmund Hansen, det er det, der har trukket her lidt, og så er det forholdsvis nemt, hvad kommunen har bakket op, og det er privat, der tager et stærkt initiativ. Nu står vi så her ved siden af skulpturen, 4-5 meter høj, solidt plantet af den vestjyske blæst. Erik Heide, hvad den fortalte om dig, jeg var inde og kigge lidt efter. Du har faktisk også et par skulpturer stående i Varde, som har stået til midt i 80'erne, inde bag ved biblioteket. Første gang, at du laver noget med fugle, så det var faktisk en spændende linje lige at trække der. Jeg kan se, at du kan godt huske, når det er jo trods alt, jeg tror, det stod 83, og nu er det sat op. Så du har været i kommunen før, og velkommen tilbage. Det her det bliver endnu mere synligt. Det er også det, at navnet Katrine er opkaldt efter en meget vigtig person i hele vestjyske udvikling her. Og nu har jeg ikke spurgt det, Hans. Jeg husker godt, at en orkan havde det navn. Det er ikke noget sammenhæng, vel? Nej. Men der er Erik Heide, som jeg har fået at vide, så er du rundt sådan midt i 80'erne i øjeblikket. Så stor respekt for, at du har præsteret så fantastisk stykke arbejde her. Også at du er inde og udsmykke kirker, der har vi også faktisk i vores kapel i Varde, har du også udsmykket derinde. Men vi står her ved Henne Strand, som har fået endnu en attraktion og noget, der kan binde sammen. Og meget enige tilgang, det her det skal være et fælles brand. Så er vi jo godt nok i Vestjylland. Men vi bemærker da trods alt, at CNN de udpeger et område i verden som noget unikt. Nu citerer jeg fra CNN, at de bedste steder i Europa at besøge en moderne rundtur. Vi må så nøjes med at være en del af de 17 bedste i hele Europa. Det går hvordan? Vi kan nævne Lofoten, Avignon, Lissabon, Pompeji, Athen og så Henne. I artiklen står der, strande kommer ikke meget mere vindblæste end denne. Det må man da sige passer i vand. På Jyllands vestkyst er Henne Strand et ferietilflugt sted for danskere, der elsker friluftslivet. Klitterne giver masser af skygge, men skoven lidt ind i landet og rigeligt med stier at udforske for vandrere, jagttagere og dyrliv. Læg dertil mad på Hanne Kirkeby Kro, der har 2 Michelin-stjerner, og så er dette et vindende alternativ feriemål. Og der er ingen tvivl om, at man næsten kunne tænke, du har skrevet det af Hans, men det har jeg fået, det har du ikke. Det er CNN's rapporter på verdensplan, der vil udkigge her. Og netop sammen med stedet tæller, så har vi fået noget her, som kan binde hele sammen endnu en gang. Vi har haft nogle snak om, hvor det skulle stå hen, men det der var vigtigt, det var, at der var udsyn til havet, og man kunne se det som et varetegn. Jeg tillader mig at tolke bogen her, som noget, der symboliserer, at vi tør her på vestkysten og bevare udsyn, vi tør. Kommer op i helikopterperspektiv, eller i bogeperspektiv, skaffe os overblikket og få os til at løfte blikket. Jeg synes, vi bor i et samfund, hvor vi bruger rigtig mange timer på at kigge på delitesser, og delitesser designerer os. Lad os bruge den her bog, symbolikken i, at den flyver højt, den får udsyn over havet, den så ikke begrænser af de små og småligheder, som fylder så meget. Så med det her ord, så vil jeg sige tusind tak for initiativet til det her. Jeg synes, vi skal give dem, der har sørget for det her, det er måske en kæmpe hånd, og så glæder jeg mig til at se resultatet. Lige nu er det jo pakket ind, som det skulle være så spændende, man kan lige se, hvad det er i hånden, så bliver det spændende at pakke det op.